Hej. Vi skal i opgave A finde L som funktion x. Og det gør vi ved, at vi kan se, at randen den skal kunne rumme 10 kubikmeter i deciliter. Og vi har altså vores volumenform her, og det er jo, vi får at vide, at den kan rumme 10. Så vi sætter 10 ind på V's plads, og så solver vi så for L, altså vi isolerer, og det giver os så 20 divideret med x ophøjet til 2. Så har vi sådan set fundet L som funktion af x. Og så kommer vi videre, og hvor vi skal bestemme værdien af x, der giver randen den mindste overfladeareal. Og vi sætter det ind her, fordi vi har fundet L, så vi sætter 20 divideret med x i anden ind på L's plads her. Og det giver os så den her. Og så skal vi så have differentieret den her, altså vi skal finde omega af x, hvor vi kommer herned til. Og for så skal vi have fundet tangentens, der var tangenten af 0. Så vi siger omega af x lige med 0. Og så får vi så her, og så solver vi for x, hvor vi så får de her tre. Og vi kan se, at der står i den her og den her, hvilket gør, at de er irregulære, så den kan vi ikke bruge. Så derfor så har vi kun den her, vi skal gå efter. Og vi afrunder sådan her til 2,9693. Og det er så det, vi skal kigge efter, når vi skal finde vores minimum i vores plot. Så vi begynder at sige plot af x her, og her har vi så vores plot. Og vi kan se, at den er cirka 3 her. Og det er så det, at værdien af x, det er så den værdi af x, der giver det mindste overfladeareal.